Hej, jeg hedder Birgitte Meisler Nielsen, og jeg er direktør her på Esrum Kloster Møllegård. Jeg skal fortælle om fem specielle steder her på klosteret, som alle er fra fem forskellige tidsperioder, og som man kan opleve, når man går rundt. Når man står foran bygningen, så ligner det ikke et gammelt kloster, det ligner mere en lille slot, og det er der faktisk en god grund til. For der er stærke kræfter, der gennem tiden har haft en stor interesse i at viske kloster tiden ud, og erstatte den med et billede på den magtfulde konge. I 1500-tallet bliver Danmark reformeret. Vi går fra at være katolsk land til at være protestantisk, og det betyder, at klostrene ikke længere er en del af statskirken. Al den rigdom, som klostrene har, al den jord, alle de bygninger, og overgår efterhånden, som klostrene bliver lukket ned, til konge og Esrum Kloster, ingen undtagelse. Frederik II river det meste af Esrum Kloster ned, og visker dermed de tydeligste fysiske spor af 400 års klosterhistorien, ikke? Men lige den her bygning, den lader han stå, og omdanner sig til sit eget lille jagtslot, hvor han kan holde mindre selskaber, når han har været på jagt i Købskov. Og alle skal kunne se, at nu er det kongens hus, og kongen og hans følge skal have deres egen formning indgang. Derfor bliver der bygget et trappehus med kanap og sat på, og selvfølgelig sætter kongen også sit underskrift på bygningen, hvor kravet. Det kan I se over døren. Frederik Secundus, Frederik den anden. Hvis man så stadig står i klostergården, så kan man gå over i hjørnet, hvor der bag en lille dør findes en lidt mere uhyggelig fortælling fra en anden tid på klostret, hvor en anden magtfuld institution holdt til. Gennem det meste af det 17. århundrede, der holdt det kronborgske regiments virkeret til på Esrum Kloster. Og hvis der nu var lovovertrædere, der havde brug for at blive tilbageholdt, så røg de altså ned i den her kolde, klamme kælder. Heldigvis var det så reelt ikke for de længere ophold, man var her. Hvis man var rigtig uheldig, så kunne man jo ryge videre til Kronborg til strafarbejde. Kælderen er lukket, da det ikke er så sikkert at opholde sig i den, men man kan kigge ind gennem det lille vindue i døren. Når man går ind på klostret igen, så er der ikke så forfærdeligt mange spor tilbage efter middelalderens munke, men der er et, som de færreste lægger mærke til. Og det er lige op ad trappen, et lille kalkmaleri. Det er lidt usædvanligt at finde kalkmalerier på cistercienserklosteret, hvor de havde en regel om, at de ikke udsmykkede deres bygninger med billeder. Men her er der gjort en undtagelse. Vi regner med, at det har været abbedens private værelser, og at han som leder af klostret har haft særligt behov for at blive mindet om djævelens tilstedeværelse. Det kan være lidt svært at se, men vi mener, at det er en djævel med horn, der slipper afsted med fire personer, blandt andet en ridder og en munk, og at djævelen simpelthen trækker dem hen mod porten til helvede. Det har nok været en påmindelse til abbeden og munkene om stadig at tage sig i agt for djævelen og alle hans fristelser, også selvom de var gået i kloster. Hvis man så bevæger sig op på første salen, så træder man ind i et helt anderledes rum. Og det er der faktisk en god grund til. For det er et rum, der er et lev fra en del af vores historie, som er langt nyere, nemlig 2. verdenskrig. Det fremstår temmelig råt, og der er lavt til loftet. Etageadskillelserne er forstærket med beton, både i gulvet og i loftet. Under krigen var det vigtigt at finde sikre steder til at opbevare nationale værdigenstande, enten fordi de var pengeværd, eller fordi de var en del af vores fælles historie, og dermed vigtige at gemme for fremtiden. Vi ved, at de originale værker fra en af Danmarks største filosofer, Søren Kierkegaard, blev gemt og sikret i det her rum. Og måske også kronregalierne. Men det ved vi ikke med sikkerhed, fordi det er statshemmelighed. Man finder også en rigtig fin daglig stue på første salen, med højt til luftet, stuk, store smukke vinduer. Og man kan mærke, at her har boet fornemme mennesker, og det har der også. Efter 2. verdenskrig flyttede oberst og kammerherre Hans Harding Sove og hans hustru Edel Sove ind i den her lejlighed. Det siges, at de var nære venner af kongehuset, og at de kongelige kom på regelmæssigt besøg i den her lejlighed. Obersten døde allerede i 1966, og i knap 40 år boede fru Sonne alene i lejligheden derefter. Vi møder fra tid til anden stadigvæk gæster, som har kendt hende og som er kommet i hendes hjem. Vi ved, hun er glad for at bo, være omgivet af historien, fyre op i de smukke karpelovne, holde selskab i de fine stue. Da fru Sonne
fylder 100 år i 1993, flytter hun på plejehjem, og dermed bliver hun klosterets sidste beboer.